husker I det tal? Den ene halvdel går op til Ina og fortæller det, og den anden halvdel går op til Mette og fortæller, hvad tallet var. Jeg kunne seriøst ikke mærke det, men jeg fandt det. Ej, den skulle gerne være der i hvert fald. Ellers ville jeg være død. Er den der, hvor du kan sætte fingeren på kameraet? Og så kan jeg sige, at jeg motionerer sådan noget, om jeg er under, eller jeg er over. Hvad er over? Det er fordi, når man træner, så kan man kigge på sin puls. Så kan man se, om man træner hårdt nok for at forbedre kroppens immunitet.